Hej. Må jeg give dig sådan en seddel her? Vi holder sådan noget sommerferie med gang i, hvor vi har sådan nogle aktiviteter for børnene i deres sommerferie. Hallo? Ja, hallo. Må jeg komme indenfor? Jeg skal ind og hænge en plakat op. Ja. Nu er vi ude og reklamere for noget sommerferie med gang i. Der er en kalender herinde. Vi er i den grønne trekant her i næste uge, hvor vi laver noget fysisk aktivitet. Hej. Må jeg dele nogle sedler ud til jer? Sådan noget sommerferie med gang i. Aktiviteter for jer i jeres sommerferie. Ja. Vi har blandt andet sådan en tur til Amager Naturpark på torsdag. Naturparken? Ja. Hvor vi skal ud og se på dyr og alt muligt. Der er også mange ting at se. Der er køer, og man kan prøve at malke en ko. Har du prøvet det? Ja. Nej, jeg har prøvet det. Ja. Så hvis I har lyst til at være med, så starter vi på mandag. Jeg hedder Camilla, og jeg læser ernæring og sundhed ved Suhr Seminarium i København. Og jeg er i praktik, 8 ugers praktikforløb i Haraldsgadekvarterets områdeløft, som er en del af Københavns Kommune. Og der laver jeg et projekt for børn med anden etnisk baggrund. Et aktivitetsprojekt, der hedder Sommerferie med gang i. Visionen for projektet, det er at give de her børn dels noget voksenkontakt, og så give dem nogle oplevelser i deres sommerferie. Samtidig med stadigvæk at bevare sådan også lidt ernæring og sundhedsperspektiv. Jeg hedder Birgitte Kortegaard. Jeg er projektleder for det områdeløft, der er startet i Haraldsgadekvarteret. Det, der hedder den grønne trekant, som ligger ved afgrænser af Aldersrogade, Vermundsgade og Rosingade, er udpeget som en af de 5 ghettoområder, der ligger i Københavns Kommune. Der er godt 4.000 boliger og 9.000 indbyggere. Af de 9.000 indbyggere er næsten 2.000 børn og unge under 18. Og som sådan en illustration af beboersammensætning i området, kan man sige, at ud af de næsten 2.000 er 1.500 med indvandrerbaggrund. Det overordnede er jo at lave aktiviteter, altså, så de har nogle tilbud og har noget at give sig til. Og det er typisk de børn, vi har med at gøre, som ikke har de store planer i deres sommerferie, som ikke skal ud og rejse, og altså bruger meget tid på samme sted alene.